Til december afholdes det stort anlagte klimatopmøde i København, og miljø er på alle plan en varm kartoffel. En af slagmarkerne er bilbranchen, hvor el- og hybridbiler er den sandsynlige fremtid. Vi tog en Jaguar-entusiast med ud for at se på nogle af fremtidens biler. Det er jo en brugsgenstand. Det er jo en museums. Sådan har jeg det ikke med biler i hvert fald. Ulrik Kjellberg er vild med Jaguarer. Så vild, at han har 2 af slagsen og har brugt 8 år på at samle hjertebarnet, den grønne Jaguar E-type serie 1 fra 1962. De har jo simpelthen bygget nogle biler, som ser fantastisk ud. Designet i dem og sådan noget. Det er jeg helt vild med. Altså det der, sådan de der meget bløde former, ikke også? Og sådan lidt brede over hofterne og det der. Den går sådan op. Altså man kan jo se på den bil der, at den er bygget til at køre stærkt. Så kom den i gang. Med sine 4.000 km om året er Jaguaren ikke en hverdagsbil. Til daglig hedder det Peugeot, når Ulrik Kjellberg ruller ud på vejene, og han er ikke afvisende overfor, at Peugeoten med tiden kunne skiftes ud med en elbil. Altså jeg vil da ikke udelukke, at jeg vil gerne have sådan en gang, hvis det var, at de får lavet noget, der virkelig kommer til at du. Jeg vil godt bruge sådan en til hverdagsbrug. Altså. Vi tog Ulrik Kjellberg til Grøn Kørsel-event på Store Torv i Aarhus, for at få Jaguar-entusiastens vurdering af de grønne biler. Jeg hedder Ulrik. Okay. Velkommen til. Ifølge Ulrik Kjellberg er der generelt ikke meget personlighed i nye biler. De ligner alle hinanden og mangler den sjæl, som Jaguaren hjemme i garagen har. Et stort problem ved de grønne biler er, at der ikke offres mange tanker på design. Når man sætter sig ind i en ny bil, så er der er ikke noget specielt. Altså det er bare en ny bil. Ulrik Kjellberg bider mærke i en skinnende rød Fiat 500. Det er en retroudgave af 1960'ernes hotteste bil. Fremtidens bil bliver mere på el, end det gør på benzin. Den her kører udelukkende på benzin, så fremtidens bil vil måske designmæssigt være ligesom det her, men på det, man kalder en elmotor i stedet for. For Ulrik Kjellberg hænger design og biler uløseligt sammen. Men miljøhensynet vejer også tungt, når han shopper bil. Jeg hælder mere til sådan en decideret elbil, hvis det skulle være. Altså, jeg venter på, at der kommer sådan en rigtig pæn bil med en elmotor, som kan køre 300 km. Og hjem igen, ikke også, uden at der skal skiftes batteri og sådan noget. Så. I fremtiden er det ikke utænkeligt, at man vil kunne møde Ulrik Kjellberg på vejene i en elbil, mens Jaguaren holder vinterfri i garagen og venter på sol, sommer og vind i håret.